CSL. God aften og velkommen til denne her lille udgave af en ekstra udsendelse, jeg laver vedrørende mine kanaler og hvad det er, jeg går og pynser på for tiden. Der er mange ting at gå i gang med, så vi starter her. Hvad er Zoom, og hvad ved du om Zoom? Det har jeg lavet et nyt webinar om, som man kan deltage i, og det foregår via Zoom. Og hvad ved du om Zoom handler det om? Og for 49 kroner kan du være med på webinaret, og det er nu her på torsdag, og det er klokken 14. Her kan du få hjælp med opsætning af din Zoom, og de indstillinger, som man skal huske, der er meget vigtige, hvis det er noget, man gerne vil bruge undervejs på et Zoom-møde, og det kan for eksempel være sådan nogle ting som breakout rooms, waiting room, og så hvordan man indstiller den til at sende i HD-kvalitet, hvis man betaler for Pro-versionen. Der er også lige et par ting, man skal være opmærksom på der. Linket til Zoom-mødet, det får du i den kvittering, der kommer til dig for betalingen, når du betaler via det link, der er her, og det link, som jeg lægger ud her bagefter. Så kan man gå ind, og så betaler man direkte og får et link til Zoom den vej i den kvittering, man får. Så man kan altså være med i det her, hvis man gerne vil lære noget mere om, hvordan man sætter Zoom op fra bunden af. Deltagerne får en PDF-fil, der viser de indstillinger, jeg viser i det lille webinar, vi afholder, og så kan man så af den vej gå ind og se, om ens indstillinger de er sat rigtigt op. Og det kommer til at være en del af det her. Udover det lille webinar, vi holder, så kan man få og få arrangeret et møde med mig, hvis man vil have mere at vide om det her og have Zoom sat rigtigt op. Så kan man få et møde med mig 1-til-1 på Zoom, og det koster 499 kroner, og det er bare en af de ting, som jeg tilbyder. Og det kan man også bestille direkte på min hjemmeside, eller man kan skrive til mig på min e-mail. Tilmelding, det foregår på det link her, og det link, det er også i beskrivelsen bagefter, så på YouTube-kanalen, der kan I se, hvad det er for et link, og I kan gå ind og tilmelde jer direkte den vej her. Som noget ekstra, så har jeg Dorte fra Dorte Reiners Univers med på torsdag, og hun vil præsentere sig selv, og også om, hvad universet er. Vi holder en open Q&A den dag også. Alle kan stille spørgsmål. Vi er der i cirka 1,5 time for dem, der stiller op. Og I kan stille spørgsmål om alt, men især Zoom, og så det, som Dorte fortæller om sit univers. En masse ting kan I få svar på, og det sker altså på torsdag kl. 14. Så jeg håber, at der er en masse, der vil være med, og så få noget mere med om Zoom, og hvad Dorte og Ejners univers det egentlig er. Men Dorte, hun har lavet en præsentation af det, og den kommer jeg til lige om et øjeblik. Her først lige lidt om Dorte. Hende mødte jeg tilfældigt på et kaffemøde på Zoom, og det var her lidt tidligere på sommeren 2024, og vi blev enige om, at det kunne være sjovt at prøve noget af sammen. Så jeg står for alt det tekniske af, hvad Dorte hun laver, og hun præsenterer så de emner og det, som hun gerne vil tale om, og de produkter, som hun tilbyder. Og det har vi noget mere om i en lille video, som vi har lavet, og den kommer her om et øjeblik. Så hvis I har nogle kommentarer, så kan I skrive, I kan stille spørgsmål ude i chatten undervejs, og så prøver jeg at svare så godt, som jeg overhovedet kan. Og hvis I er ny her, så er mit navn Ejner Hansen. Jeg kommer fra CS Live, et lille firma, jeg har lavet her, hvor jeg prøver at undervise i blandt andet Zoom og forskellige andre ting. Der er en del at tage fat på, men især Zoom og iCam Live er det, jeg koncentrerer mig om lige i øjeblikket. Så er det blevet tid til en lille præsentation af Dorte, og der er lavet en video med det, så Dorte er her selv, men på video. Men hvis I har nogle spørgsmål, så stil dem i chatten, så prøver vi at svare så godt vi kan. Her kommer der en lille præsentationsvideo. Hej. Jeg får ofte spørgsmålet, hvad er Dorte og Ejners univers egentlig? Det kan jeg godt forstå. Dorte og Ejners univers er et sted, hvor man kan booke en session med mig. Det kan vi kalde det et
rum kun for dig og mig, hvor du kan stille de spørgsmål, der går der på. Vi kan tale om, hvordan er det at lære at manifestere. Kan du mærke dig selv? Hvad foregår der hjemme? Hvad foregår der på arbejdspladsen? Hvorfor er du træt? Hvorfor bliver du syg? Hvorfor er det svært, det der med penge? Det er nemlig svært for rigtig mange mennesker. Hvordan lever du din drøm? Og det, der er min ekspertise, det er at stille en masse spørgsmål, så du finder de svar, som kan være svære at grave frem, når man sidder med det alene. Det er et univers, hvor man køber en enkelt session ad gangen, 280 kroner. Der er ingen bindinger, der er ingen forløb. Du vælger, hvad du har brug for, og så kigger vi på det fra gang til gang. Derudover så har Dorte og Ejners Univers startet en Facebook-gruppe, en lukket gruppe, hvor vi kan gå lidt dybere omkring det her med at lære at mærke sig selv og blive bedre til at bruge sin intuition. Det, der er mit speciale, er, at jeg har manifesteret altid. Det har interesseret mig rigtig, rigtig meget. Jeg er meget, meget intuitiv. Jeg har gået på klaviantskole, og jeg har healet og healer. I øvrigt er jeg uddannet zoneterapeut. Det interesserer mig alt det her. Hvad er det, der foregår mellem himmel og jord? Hvad er det, der foregår mellem to mennesker? Kommunikation interesserer mig også rigtig. Jeg læser rigtig, rigtig mange bøger. Og med baggrund i at have stiftet bekendtskab til mange sider af livets udvikling, så er det, at jeg nu gerne vil dele min erfaring med dem, der har lyst til at arbejde med sig selv og kigge indad og lære at bruge sin intuition, lære at manifestere, og leve et meget mere let og glad liv i dag. For det synes jeg i den grad vi har brug for. Vi har brug for flere glade mennesker i denne her verden. Og hvad er så Ejners speciale? Jamen Ejner, han er super dygtig til at klippe de her film sammen, til at lave noget markedsføring, til at undervise i Zoom. Han kan en hel masse med YouTube. Altså er Ejner den tekniske del af Dorte og Ejners Univers. Men du kan også købe sessioner med Ejner, hvis du har brug for at lære noget mere om Zoom, YouTube eller hvad han nu end kan hjælpe dig til, når det ligger i de genrer der. Så ræk ud. Vi er lige her. Prisen mener vi er til at overkomme. Vi har sat den, fordi det skal være muligt for alle at få, jeg kalder det at profitere af vores erfaring, som vi selv jo har betalt dyrt for og rigtig gerne nu deler ud af. Så jeg håber, det giver lidt mere forståelse og klarhed omkring, hvad er Dorte og Ejners Univers. Har du spørgsmål? Spørg. Skriv til os. Har du lyst til en session? Skriv til os. Spørg. Og har du lyst til at deltage i vores lukkede Facebook-gruppe, så er det 49 kroner per måned. Og så har du adgang til en masse viden. Du har mulighed for at optræde anonymt derinde. Og så tager vi i øvrigt det glade liv lige som det kommer, og deler det rigtig gerne med nogle flere mennesker. Så med alt det her, god dag, glad dag. Husk, at det er nu, du skal leve din drøm, for om lidt kan det være for sent. Hej. Så CSL. Det var så en lille præsentationsvideo her af, hvad det er, vi gerne vil, og hvad det er, vi prøver på at hjælpe folk med. Alt, hvad vi kan, og der er altså mange ting at gå i gang med, og I kan stille spørgsmål inde på YouTube-kanalen selvfølgelig, og I kan også finde os på Facebook, og vi er også på LinkedIn. Så der er masser af muligheder for at få fat i os.
Dorte kom ind på det før. Det ene af de ting, som hun tilbyder, det er en session på cirka 50 minutter, 1-1. Og emnet, det bestemmer du sådan set selv. Du bestemmer, hvad der skal tales om. Og det er så det, som Dorte vil på at hjælpe med, hvad du nu ankommer med. 280 kroner er prisen for det. Og som Dorte også nævnte, så er der et medlemskab af Facebook-gruppen. Det kan du få til 49 kroner om måneden, og du får en prøvetid på 30 dage gratis. Og betaler du man for et år ad gangen, så sparer man 2 måneders indbetalinger og i det abonnement, og det koster 499. Det er de grundlæggende priser, som vi har i øjeblikket. Det var så stort set alt, hvad jeg havde i den her omgang, men det er altså på torsdag, og det er klokken 14. Vi har vores lille Zoom-møde, og vi prøver at lave et lille webinar om, hvad det er, der er i Zoom, hvordan man bruger det, hvordan man skal have det sat op, for at det fungerer, som man gerne vil have det. Der er nogle ting, man er nødt til at indstille, ellers så kan man ikke finde det, og det forvirrer en del mennesker, når de skal bruge Zoom for første gang. Og der er også nogle andre ting, der skal tages stilling til. Noget af det tager vi fat i, og resten kan man som nævnt få et møde med mig igen 1-1, hvis man har brug for det. Det koster 499 kroner i timen for 1-1 møde, og så prøver jeg at gå alt det igennem, og alle de indstillinger, der er, og alle de spørgsmål, du har vedrørende Zoom. Dortes del af det, 280 kroner, og det er for en session på cirka 50 minutter, og så kan du selv bestemme emnet, og du kan selv være med til at præge samtalen naturligvis, og du kan spørge om alt mellem himmel og jord, og så vil Dorte prøve at hjælpe med at svare. På torsdag på det møde, vi har på Zoom, der er vi begge to, så I kan stille spørgsmål om alt efter præsentationen af det Zoom, eller den Zoom-opsætning, som vi skal igennem på det lille webinar, og der kan I se mere også til Dorte, og I kan spørge, og vi er der, så vi kan svare med det samme. Så vi håber, vi ser så mange af jer som overhovedet muligt på torsdag. Og indtil da, så har vi ikke så meget til mere her, men der er stadigvæk mange, der spørger lidt om, hvad det er for noget, jeg bruger til det her. Og jeg bruger Ecamm Live Pro til at lave de her præsentationer med, der laver grafik, tekster og alt, hvad vi ellers ser her. Grafikken, der lægges på, navne og hvad der ellers er. Der er rigtig mange muligheder i Ecamm, og det nye med Ecamm er, at det er integreret fuldt ud nu med Zoom. Så det, man kan lave i Ecamm, det kan man få præsenteret direkte i sine Zoom-møder på en lidt anderledes måde, end man normalt vil få det gjort. Så det var den her lille video og den her lille live. Jeg siger tak for nu. Jeg har ikke mere i den her omgang. Så hvis der er nogen, der har lyst til at danse den her ud, så kan man få lov til det. I får lidt musik til at slutte af på her. Tak for nu. Op på gensyn. Jag kan aldrig glömma när jag fick frid med Gud och blev klädd i högtidsskrud som en Jesu Kristi brud. När mitt hjärta renat blev ut i Jesu dyra blod och han gav mig liv, ja liv